vil vise jer, hvordan jeg synes, man skal lave et bål. Der er 1000 måder at lave bål på, men der er egentlig kun en måde, der er den rigtige. Den rigtige måde at lave et bål på, det er, at man er ordentligt forberedt, inden man laver sit bål. Så laver man sådan en lille bro. Så starter man med alt det tynde. Man skal huske at få lavet det lufthul der nedenunder. Det er alt det der er koden til det hele. Så tager I det næste tykke lag. Så lægger man derovre. Sådan, og så kan man komme det en lidt tykkere lag på heroppe. Så nu kommer så det, som de fleste de glemmer. Man tager sit regnslag. Så lærer man her rigtig godt. I kan næsten allerede fornemme, at der går i det. Har jeg ret? Ja. Og så har man selvfølgelig det næste lag klar. Så. Vindretningen det er nummer 1. Nummer 2 er at få bygget ordentligt op. Og nummer 3 er, når man tænder, at man har læg. Når jeg siger nu, så vil jeg se, hvem der får først lavet et bål. Go! Det er rigtig godt. Hvad siger I her? Jeg kan få bløde i. Eva, vi kan snart lave et bål af alle vores tændstikker. Jeg ved, det kan man bare bål med her. Hvad siger I? Hvor mange er du oppe på? Ej, 2. 2? Hvad så med dig, Camilla? Var det nummer 4? Nej, det var nummer 2, og jeg havde sgu da gang i det, men det gik ud. Altså, det er helt tydeligt for mig at se, at de piger, der bare tror, at alting det bare sker af sig selv, det lykkes overhovedet ikke. Altså, det er ligesom det er med alle andre ting i livet, at man er nødt til at bygge jorden op fra bunden. Og der er et motto, der hedder, at man er altid et produkt af sin forberedelse. Og det er det, vi ser lige nu. Men generelt så er der i hvert fald 2-3 stykker af, der kan bygge det ordentligt op fra bunden af. Ja. Der skal meget mere materiale til. Ja. I kan roligt gå ind og hente en kæmpe, ordentlig bunk. Sådan, der kan du bare se. Det er skide godt. Men nu skal du, når der så går ild, så skal du være hurtig til at få noget mere på. Det ser så godt ud, det der. Så skal du virkelig have nogle pinde på nu, af de små. Hvordan fanden gør I? Sådan. Skide godt. Det er rigtig godt, Eva. Sådan. Det er godt, piger. Nu har vi bål i alle 4 bål. Og vi har brugt næsten alle mine tændstikker, dem jeg skulle have i 2 uger. Prøv at høre. Man er et produkt af sine forberedelser. Så I lover mig nu, at ligegyldigt hvad for en opgave vi får, så byg den ordentligt op fra bunden. Er I med på det? Ja. Og jeg tror, hvis I lige bruger lidt tid, jeg ved godt, det er bare et simpelt bål, men sådan tror jeg, det er i alle livs... det er, at man kan gøre det ordentligt fra starten. Er det okay? Ja. Hvor er jeg glad for, at vi fik ild. Sluk det og få ryddet op, og så...